Her har I vejledningen, som vi sendte med, hvorpå man kan se, at den del, der samles, der ligner det umiddelbart, at der er et slags rør, man putter, hvad kan man sige, styret nedover med et lille hul i midten. Det er sendt. Kan ikke skrues ordentligt sammen. Den kan ikke komme længere ind. Og jeg har prøvet. Og det her med gevind giver ikke nogen mening, når der ikke er noget gevind herinde. Der er ingenting, der tager fat, og den er ikke i nærheden af at spænde sig fast. Uanset om den skrue der så kommer længere ind.